Hej, goddag. Velkommen til min første video nogensinde på min kanal. Det er en foot video, hvor jeg gerne vil præsentere mit Ultimate Team hold. Det er et spansk La Liga hold mellem 50 og 70.000. Og vi starter bare med målmanden. Det er Diego Alves. En super god keeper. Diving 91 og reflex 90. Han er super god. Han tager alle lange skud og er super 1 mod 1. Det eneste han ikke er god til, det er måske på indlæg, og så er han heller ikke så stærk på hjørnespark. Det er de minuser han har, men ellers så er han en super god keeper. Jeg kan kun råde til at købe ham. Så vi kan se, så gav jeg 2700 for ham. Ja, og han er venstrebenet. Ja, super god keeper. Spiller for Valencia. Ja. På højre bak, der har vi endnu en Valencia-spiller, og det er Ror Pereira. En super god spiller. 86 pace, okay dribling 78, defending 76, super god. Jeg købte ham for sølle 1500. En super god spiller til hans pris. Han er så ikke så god på hovedet, og han er jo kun 1,72, men ellers en rigtig god spiller, og jeg kan kun råde folk, der har midlerne til at købe ham. Der har man jo ikke mange midler, 1500, det er jo lidt, men ellers så skal man bare købe ham, hvis man skal have et spansk hold. Min mening det er, at han er den næstbedste bakke i Spanien, eller La Liga, efter Daniel Alves selvfølgelig. Vi hopper videre til midterforsvaret, og den første det er Javier Mascherano. En super god midterforsvar efter min mening. Lidt overvurderet der med hans 86 i tot, men altså ellers en rigtig god spiller. 68 pace, okay godt for en midterforsvar. 87 defending. Den eneste svaghed er nok hans hovedstød, det er ikke så godt. Ja, han er også kun 1,74, men det er stadigvæk lidt for en midterforsvar. Det er nok det eneste minus, og til 8.500 er han super god spiller at have. Vi hopper videre, og her har vi en tredje Valencia spiller, og det er Adel Rami, franskmanden. Ikke så meget pace, 54, men han er super god i forhold til Mascherano. Der er han, den her defender, ikke? Og hvor han er rigtig god i forsvaret og er super god på hovedstød. Lidt omvendt af Mascherano, han har ikke lige pace, men ellers så har han defending og hovedstødsøje, og han er over 91. Og til hans pris 1500, så er han også en super god spiller, uden tvivl. Ja. På venstre bak, der hopper vi over til en Real Madrid spiller, den første på holdet, og det er Fabio Contrao. Efter min mening er han en af de bedste backs i La Liga. Folk vil nok mene, at jeg skulle have haft Jordi Alba eller Marcelo på det her hold, men Fabio Contrao er en super god spiller her, og til 1400 er han en solid spiller, har okay pace, 82, det er altså okay for en back skal måske være over 85, men 82 er også okay. Det er nok den eneste svaghed. Defending er han okay, 78, og dribling er han 80. Venstrebenet er også, ja, super spiller, til hans pris også, ja. Så har vi på central midt, der har vi Xabi Alonso, og det er den anden Real Madrid spiller vi har her. Eneste svaghed er nok pacen, men altså 88 i afleveringer og 75 i skud, kan godt trykke ud for lange distancer. En god balancespiller her på midten, kan fordele boldene godt, er god defending, så en super god spiller her på sit hold, og til 1300 så er han jo en super spiller. Ja, og han kan lægge de afgørende dybde afleveringer til fløjene eller kanterne eller angriberen. HCM, der har vi Michael Essien. Efter min mening en af de bedste centralmæssige La Liga i spillet. Han har en okay pace, 66, det er ikke dårligt. Langskud af 86 kan vi ikke se her, men in-game er han 86 langskud. 76 overraskende er han i dribling, 82 pass, 82 defending. Også en god balancespiller her, der kan fordele boldene. 76 hit, ikke dårligere end en spiller, der er 1,77.
Og så til hans pris 900, der er han jo fremragende. Folk vil nok mene, at jeg skal have en Fabregas eller Özil her, men jeg har valgt Essien. Ja. Lige se, der har vi så en offensiv midt. Da vi skal lidt have, da der er lidt for meget defensivt på midten, der har vi Luka Modric. I virkeligheden er han ikke så god, men i FIFA der er han da okay. 78 pace, 87 dribling, 86 pass, 73 shooting. Jeg synes han er god, og til 7000 så kan man næsten ikke få bedre. Ja, så vi kigger på ham her. Super god spiller. Så går vi videre til RF. Og der har vi Alexis Sanchez fra Barcelona, den første anden Barcelona spiller vi har på holdet. Som vi ser har han en rigtig god pace, 88, og så har han 88 dribling. Ikke dårlig skud, 77 og 76 passing. Så han er en rigtig god spiller her på sit hold, uden tvivl. På LF har vi så den tredje Barcelona spiller. Og ja, Tello, Pedro, David Villa, det bliver Pedro. Super god spiller, har ikke så meget, har stadigvæk lidt pace, 84, det er okay godt, 85 dribling, men er 5-stjernet i svagt ben, så kan godt lægge den ind til vores stærke angriber, vi kommer til om lidt. Synes bare, han er en klassespiller, kan trække ind i banen, skyde, kan løbe dybt, han kan alt, han kan drible, han kan aflevere, han kan alt, og jeg synes til hans pris, som vi ser her, 2800, så er han jo rigtig god. Folk vil nok mene herovre, ja. På toppen, der har vi jo bomberen, Falcao. Det er jo en god mand at have på det her hold. Vi har jo pace her 88, og ved siden af ham og 85 Pedro, og så er han jo prikken over i heading 90, det er jo rigtig godt. Okay, 78 dribbling, pace 78. Jeg synes han føles rigtig hurtigt in-game, i hvert fald hurtigere end 78. Og så til 28.000, da han er faldet i pris, men altså højrebenet kan klaske den ind med venstre, hvis han har lyst. Ja, selvfølgelig, jeg synes han er rigtig god. Ja, det var så mit hold. Jeg udskifterne skal jeg nok ikke tage. Det er ikke verdens bedste, men tusind tak fordi I så med, og fortsat god aften.